Camperlufttelte er blevet uhyggeligt populære igennem det seneste år. Og det er især en model, der hedder Camper Ace Air Pro, som er blevet meget populær. Men nu er det sådan, at Camper har mange flere modeller end den, og mange flere modeller, der er rigtig praktiske. Nu vil jeg så gerne fortælle jer lidt om Campers airtelt Fiesta Air Pro. Og det er det, vi har bagved her. Det, vi har haft til test her, det er en model, der hedder 420, det vil sige, at den er 4,20 meter bred. Og dybden på den er faktisk hele 2,75 meter, så der er rigtig god plads i. Det, I ser her, det er for eksempel annexet. Det følger ikke med som standard. Solsejlet her foran, det følger heller ikke med som standard. Det er kun selve teltet, der er med som standard. Men der er god mulighed for at udbygge med det her ekstra udstyr, så giver det altså meget mere plads. Faktisk er det sådan så, at i annexet, der kan man hænge en sovekabine op, så der kan man også få et par ekstra sovepladser. En af de ting, der er rigtig specielle ved Campers airtelte, er jo, at det ikke bruger traditionelle stænger. Der er lige et par enkelte her til udhænget, og så er der en enkelt i annexet, men ellers så bruges der ikke almindelige stænger. Der bruges simpelthen luftkanaler i stedet for. Camper har et patenteret system, der hedder Airframe, og det er det system, der bruges i alle deres lufttelte. Det, jeg skal vise jer nu, det er altså lidt specielt, men det er altså en ting, der kan lade sig gøre med de her Airframe-system. Det skal siges, at det her fortelt har stået op i 5 dage, og vi har ikke pustet luftkanalerne efter, altså pustet mere luft i dem, siden vi stillede teltet op. Nu skal I lige se her. Nu står jeg altså med hele min vægt og læner mig på, og selvfølgelig giver den efter, hvilket jo også er godt, men der sker jo ingenting. Det synes jeg altså er rigtig, rigtig imponerende. Hvis du kigger på det materiale, som forteltet er bygget op af, så er det et materiale, der hedder Weather Shield. Det er et meget, meget kraftigt materiale, der kan tåle et vandtryk på 6.000 mm. Som I kan se her, så står jeg altså omgivet af gule beduner, så der er rigtig god mulighed for at tøjre det her fortelt. Og det gør jo også, at det står meget stabilt. Airframe-systemet og de her beduner, ja, det kan klare næsten hvad som helst. Vi har haft det stående i kraftig blæsevejr de sidste 5 dage, og der har ikke været problemer overhovedet med det. De stormbeduner her, de er ekstra styr, men alle de andre, de følger selvfølgelig med som standard. Plukningen er også rigtig praktisk, for du kan vælge, om du vil være udvendig eller indvendig græskant, og det kan man se her. Den her, den kan altså trækkes begge veje. Der kan man så selv vælge, hvad man nu har det bedst med der. Vi kan godt lide at indvendig græskant og have præsendingen liggende op ad kanten, men det er vores valg. Samtidig er det en meget fleksibel plukning her. Der er mange muligheder for alt efter, hvordan niveauet er. Og så den her gule strop, den er faktisk praktisk. Når hvis man kun sætter det almindelige fortelt op uden ekstra styr, så har den ikke en stor funktion, udover du kan selvfølgelig vælge at smide en pløk i den. Men hvis man sætter solsejlet på her, så er det altså smart, for der er en krog i den her stang, som skal ned i et øje her. Og så står der altså rigtig stabilt, og man kan få det spændt ordentligt op. På denne Fiesta Air Pro-model er der stor, bred dør i midten. Den kan åbnes og rulles til side, alt efter behov. Hvis man ønsker det, så kan man faktisk lyne begge sider og fronten af også. Så har man altså et stort solsejl i stedet for. Der er gode glasklare vinduer her. Rigtig mange af dem, så når man sidder derinde, så har man altså et fantastisk view ud over det hele. Og det har vi nydt godt af de sidste par dage, når vi ligger så tæt på vandet. I den ene side så er der vindue, og i den anden side så er der altså en side med myggenet, som man kan rulle op og ned. Nu er vi kommet indenfor, og der er der især én ting, jeg rigtig gerne vil vise, og det er det her airframe-system, for det er altså rigtig smart. Det smarte er, at Campers airframe-system, det pustes kun op ét sted fra, så man skal ikke flytte pumpen fra et sted til et andet. Et sted, så pumper man. 2 minutter senere, så står forteltet. Som I kan se, så er der nogle meget kraftige luftkanaler her. Og hvis jeg banker på dem, så kan jeg også høre, at det er altså noget kraftigt materiale, det er lavet af. På kanalerne her kan man så se, at yderst, der er så det samme materiale, som selve forteltet er lavet af. Indenunder, så er der altså et rigtig kraftigt plastikmateriale igen, og det gør jo altså, at det stort set er umuligt at punktere de her kanaler. Skulle uheldet være ude, så er det altså nemt at reparere en kanal, uden at man skal tage hele forteltet ned. Man lukker bare af her, og så kan man tage den her ene kanal ud og lappe den, eller udskifte den og sætte den på plads igen. Som I kan se, så er der en masse af de her øjer hele vejen rundt. Og de er faktisk praktiske, for man kan hænge ting i dem, men det er ikke det, de er beregnet til. De er beregnet til, at man kan hænge en inderhimmel op, hvis man ønsker det. Vi har valgt ikke at gøre det. Vi er sidst på foråret, så der er altså ikke de store kondensproblemer lige nu. Men det er altså muligt, hvis man kamperer i ydersæsonen. En af de ting, der bekymrer mange ved et deltelt, det er jo, hvordan får jeg det sluttet pænt ind til min campingvogn. Og det er faktisk ikke noget problem, fordi fastmonteret på selve teltduen er der de her puder. Og så for ikke særlig mange penge kan man købe det her tilslutningssæt med de her stænger, som gør, at man kan få presset de puder
stort set helt ind til campingvognen. Selvfølgelig er det bedst, hvis man kan placere det, så der ikke er et vindue, så bliver der tættere tilslutning, men det kan sagtens gå hen over et vindue, det er ikke noget problem, men i sagens natur, så vil den jo ikke slutte helt så tæt til ved vinduet, som den vil gøre på en helt flad flade. Nogle gange så er det jo altså rart at kunne lukke for indsigt udefra eller for sol, og det kan man altså med de gardiner. Der er nogle lommer hernede, og så er der de her gardiner, som så meget hurtigt og meget nemt lige kan trækkes op, og så kan man altså lukke til her. Fiesta Air Pro forteltet her fås i tre forskellige længder, og den fås i en 2,80 m, en 3,5 m og den her, som vi sidder i nu, 4,20 m. Dybden er 2,75 m, så der er rigtig god plads herinde. Og som I kan se, er annekset her bagved meget fleksibelt. Man kan sætte sovekabinen op, eller man kan bare bruge det til opbevaring og bruge det som det er. Den her manuelle pumpe følger med som standard, og det er super nemt. Man sætter den bare i hullet her ved siden af, og så pumper man i et par minutter, og så står forteltet der. Men jeg vil faktisk gerne lige vise jer den ultimative dovenskab, og det er, fordi man kan tilkøbe en elektrisk pumpe. Og nu skal I se, hvor nemt det er. Inden man går i gang, så skal man selvfølgelig lige trække forteltet i forteltskinnen. Man skal lige sætte en pløkke i hvert hjørne, og så er man faktisk klar til at puste forteltet op. Pumpen her, den kører på 12 volt, så man er faktisk helt uafhængig af almindelig strøm. Man kan enten sætte den til bilens batteri, eller man kan sætte den til campingvognens batteri. Men det er meget simpelt. I der. Og så er vi klar til den ultimative dovenskab. Jeg skal dog lave lidt. Jeg lige rette det lidt ud, så går det lidt nemmere. Men det er sådan set også det hele. Sådan. Så skal jeg lige stå og mærke her, hvornår. Og jeg laver testen med at stille mig med min kropsvægt, når den kan bære det, så vil jeg mene, så er den ved at være der. Det var det. Man kan ikke engang nå at drikke en kop kaffe. Så tager man bare slangen ud, sætter dækslet her på, og lige så trækker den ned, sådan, så er man klar til at indrette sig. Der er større og større efterspørgsel efter hurtige, nemme rejsefortelte, som man kan sætte op på ingen tid. Og det må man sige, at den her Fiesta Air Pro er et rigtig godt bud på. Fra man har trukket forteltet i skinnen, så går der maks 5 minutter, så står forteltet altså på sin plads, og så er man klar til at hygge sig på ferien.